Hov, det var da ikke film. Den skal blive ledet, eller holdes? Jo, det er film, det her. Min tale kommer også på ud. Ja, ja. Det er min cykel, jo. Vi skal kigge på den gang. Hallo. Og det synes jeg også, at jeg skal kan lave film i. Det er de er helt vilde med mine. Altså, hvis jeg deler en anden film med, nå ja, når jeg kommer på nu, nu skal du se. Jamen, det er hele cyklen. Du vil gerne have mig på film. Ja. Også derinde i sædet, gerne. Det er mest sædet også. Se, hvad den siger i tiden, nu siger den.